Hallo? Skal du have en pik vasket, eller hvad? Ja tak. Hvad koster det? Det bliver $1,20, men det bliver uden shampoo. Kan vi så ikke bare bruge det her? Det passer fint nok. Har du husket håndklædet? Ja, nu skal du bare se. Jo, jeg har det lige her i tasken. Gult. Ja, jeg har fået det af min svoger. Jeg glæder mig fandme til at vaske dit pik, mand. Jamen, så kom med ud. Så ser vi på sagerne. Wow. Min ryg. Hvad fanden? En stol? Høj, jeg skal have min pik vasket. Det bliver godt. Lige lidt til ganen.